Jeg kunne mærke, når jeg var i byen og sådan noget, du ved, 18-årig plus vidste godt, hvem jeg var. De vidste godt, jeg ser et sted, hey, der er ham, men de ser nødvendigvis ikke, hvad jeg laver. Fordi det er sådan, om det er YouTube, om det er børnet, men de vidste, hvem jeg var. Og det pisser mig bare af. Sådan, hvorfor kan vi så ikke få dem også til at se det? Og det var der, hvor vi så blev enige om, at det kunne være, at man skulle gøre noget helt anderledes. Lave noget helt skørt. Og lave et mediestunt. Men det var også samtidig et kæmpe risk, og det vidste vi begge så godt. Jeg bliver mærkelig, så folk går og snakker i krogen. Ikke? Jeg bliver mærkelig, så folk går og snakker, hvad der sker med ham, hvad laver han, hvordan. Og hvis du spørger mig, så synes jeg selv, det var fucking genialt. Nu skulle han ud og ramme en målgruppe, der ikke var hans. Han skulle lægge et billede ud på Instagram, der skulle vække noget opmærksomhed på ham, med at der var sket ham et eller andet. Okay, vi sidder på restauranten lige nu. Vi har lige lagt mit første billede op, hvor jeg skriver, jeg har det ikke så godt for tiden. Så kommer nok ikke til at være så aktiv på de sociale medier. Og det er mega svært, fordi folk skriver meget ked af at høre, at du ikke har det så godt. Håber, du får det bedre start. Men for helt med lidenhed med folk. Så skål på den. Hvad vil du med det her projekt, Albert? Altså, folk kan tro, at jeg er blevet helt fucked up i hovedet. Folk kan tro, at jeg bliver helt skør. Er du sikker på, at det her er noget, du vil? Er du godt klar over, at det kan slutte hele din karriere? Folk kan jo boykotte en. Fuldstændig. Men alligevel så havde Albert det der med, han var ligeglad. Han vil prøve det. Jeg er fandme bange for, at du kommer til at fuck alt op. Hele din karriere. Jamen, jeg er bange for min karriere, men nogle gange skal man have det grineren. Jeg håber... Ej, nej, nej, Morten. Hvad sker der? Jeg håber, du er okay. Jeg ved godt, at det nok ikke bliver så sygeligt, at du skriver, men jeg er her for dig. Shit, nu går det her mok. Nu tror folk, jeg er blevet skør og har det dårligt. Eller nu tror folk bare, jeg har det dårligt. Og nu er det så, folk skal begynde at tænke, at jeg er blevet skør. Puha. Holy fuck, Morten. Det bliver et vildt mediestunt, det her. Allerede nu. Nu kommer der til at ske ting og sager. Shit! Så tog det ellers bare fart derfra. Fuck, laver han? Han var jo i rollen, og han gik jo rundt som den der rolle i en måned eller sådan noget. Folk begyndte jo at ringe til mig også. Hvad er der sket med? Forældre bliver forarvet, og børn bliver bange. Fuck det der! Altså, hvad har han gang i? Det er helt fuck det her. Det er fuldstændig fuck. Jeg har lige lavet det her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, hvad jeg tænker på. Og jeg ved ikke, at videoen går helt amok. Den får fucking mange views. Jeg kan ikke vinde at vaske hænder lige efter. Ikke? Og så har du en viral video på 500.000 visninger. Det skal være så weird som overhovedet muligt. 11 minutter siden, Anders Hemmingsen, Albert Dyrlund har det vildt. Så byggede det jo ligesom bare op til, at han kunne komme ud med den her sang også, som hedder Vafler. Som ligesom var hele hovedemnet af mediestuntet. Så jeg vil lave noget russisk techno, jeg vil lade som om, jeg er blevet sindssyg. Det skal bare lyde fucked up. Når jeg er i byen og bestiller en son of a bitch, så skal du bare holde din kæft og vise mig din Vafler. Albert var inde og prøve at finde de mest mærkelige mennesker, han kunne finde på nettet til at være med. Og lige pludselig stod der bare sådan et hold af misfits ude i skoven og filmede musikvideoer. Det var mærkeligt. Så hold din kæft. Altså, Signe lige synes også, at det var grænseoverskridende med Albert, fordi Albert var jo næsten sådan next gear. Det bliver lige lidt for vildt for mig, det der. Så tror jeg siger meget om Albert. At han kunne gøre Signe lige flov. Det gik rigtig langt ud, og det varede alt for lang tid, vil jeg sige. Men det lykkedes. Jeg føler, at Albert fik opnået en af hans største drømme, hvilket var at have en Spotify-sang, der røg op i toppen og blev spillet på samtlige soundboxes på hele Roskilde. Og det lykkedes ham med. Man kunne ikke gå altså sådan 10 meter, uden at der var en ny cam, der spillede hans sang. Det var alle steder på Roskilde Festival, dem der spillede. Det var helt vildt. Han viste mig det på et tidspunkt, over 1 million unikke brugere, der havde besøgt bare hans Instagram-profil. På 7 dage. Det er mange. Jeg synes virkelig, at han var sej. Jeg så også meget op til ham. Og det tror jeg først, det gik op for mig, efter at jeg mistede ham. Sommeren stopper aldrig, for det er vores. Mig og min dreng, vi kører shorts. Og du ved, det er fuld på. Vi rammer sommerhuset i det stå. Og hvis han har fået lov, så er han gået hele vejen. Jeg tror på, at han godt kunne have vundet en Oscar. Måske flere. For solen skinner altid på en fucking vinder.